Sagertab. Danish Penguin Gamer tilbage her med endnu en video. Og i dag skal vi spille noget Team Fortress 2. Ja, vi spiller så på en Orange CP, Orange Mac map her. Hvor der er crits på. 100% crit. Ja. Okay. Jeg tror også, vi hellere vil spille noget. Scout. Jeg vil hellere spille en scout, du. Det der. What? What? Den der. Okay. I don't trust this. Jeg tager det i. Ah, kom en baby. En babyfacer. En lille babyfacer. What demo got mode? What? What? Demon, what? What? Demon quick blink, okay. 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 Man kan ikke angribe ham der. Han er sikkert admin. Admin powers. Okay, prøv fisk til at ramme mig. Den skide babyface, og jeg tror sgu vi skal spille noget. Oopsie daisy daisy daisy, oopsie daisy daisy daisy, oopsie daisy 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 daisy. Hey! Ah, boogie woogie woogie. Så er det tid til at boogie woogie, din loogie doogie doogie. Boogie woogie, din foogie doogie. Du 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 woogie woogie. Foogie loogie doogie, foogie noogie doogie. En boogie. Okay, hvis jeg lige kunne komme herop selvfølgelig. Det kan måske ikke det bedste valg som sniper, når de bare er scout på deres hold. Ja, han var... Wow. VIP powers. VIP powers. Wow. VIP powers. Gravity. Who gives a crap banner about gravity? Oh. Okay, okay. Skal vi gå noob-stil? Skal vi være lidt noob?
Skal vi være lidt noob? Bare lidt. Jeg ved ikke, om man kan være noob på den her server mere. Jo, jo. Stadigvæk. Noob, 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 noob. Noob-tid, noob-tid, noob, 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 noob-tid, noob-tid. I don't care about what they say. What they say. Maybe. Jeg kan dufte aftensmad. Jeg er faktisk lidt sulten. I hvert fald jeg er sulten, når jeg dufter det. If that makes sense. Bang. Bang. Okay. Ej. Den skide babyfacer. Den skide baby. Maybe I'm wrong, but right. Gives a crap about gravity. Okay, skal vi lige få homing missiles? Eller ikke? Woo! Woo! Jeg kan overhovedet ikke se en skid. Jeg dræber mig selv. Nej, ned igen. Jeg er død. Tak. Okay. Get owned. Ej, så dør han ikke. Okay, super, han død. Random missile. Ain't no perks for me. Blow my baboo, baboo. Ja. Ain't no metal like a medic. Haha, jeg dræbte mig selv. De dræbte mig ikke. Skal lige se, hvor lang tid der er gået. Okay, 2 minutter tilbage. Ja, 1 minut. 1 minut og 20 sekunder. Lidt mindre. 1 minut omkring der. Sådan lidt omkring der. I hvert fald, hvis den skulle være 10 minutter video. Det kan godt være lidt længere. Lidt længere. Der. Aha. Toxic. Let's go toxic on people. Toxic. Toxic. What? Do. I made my mistakes. Ta da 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 da.
Random missil virker. Oj, random missil virker. Ikke random missil virker ikke. Super. Det giver god mening. What? De er alle sammen VIP's på deres hold, jo. Ah, okay. Worst rocket champ ever. I made my mistakes. Nå, næste gang jeg er der, så tror jeg, jeg slutter videoen. Det er sgu ikke så sjovt, når der er sådan nogle VIP's på. De er sgu rimelig træls egentlig. Åh, der. Get owned! Get dominated. Boom! Nej, så retter han selvfølgelig op. Og så kommer jeg, that's cute. Sådan der. Det var vist det for den gang, YouTube. Vi ses!